I dag skal vi teste rutsjebanerne på en legeplads. Nu giver den videre til Sofia. Vi skal teste legepladsen, ikke rutsjebanerne. Så vi har bombarderet legepladsen i Fjenneslev her. Og nu skal jeg misbruge min lillebror på hver eneste en af dem. Der er også en inde i skoven. Så lille lortunge. Faldt du? Kom her. Kom her. Kom her. Hvad er det? Det her er det første. Jeg skal også komme på en lille sted, Jan. I skal glæde jer til det kun i numsehullet. Der kan den bare se. Vi skal teste. Fuck dig. Jeg skal komme den indtil videre. Au. Au. Jeg rater den her. Den er virkelig sjov. Jeg giver den en solid 10 ud af 10. Den er sjov, og det gør ondt i numsehullet. Den er Så mega jeg giver god. den 9 ud af 10. Det er en poppyjumper. 9 ud af 10. Ja, 9 ud af 10. Det var første. Nu er det rutsjebanen. Så hvis det kan noget. Den er mega fed. 2 ud af 10. 2 ud af 10. Prøv du. Prøv du. Nå, nu skal Sofia teste en rutsjebane. Taste-test. Nej. Vi skal prøve at lave 10 ud af 10. Og nu skal vi se, hvis den kan noget. Og jeg har lige prøvet sådan lidt. Jeg kan altid noget. Ui. Hvad siger du? Den er sgu lidt kedelig. Hvad siger du? Den der. Ja. Det samme som dig, 2 ud af 10. Ja. Den kan da lidt. Vi bryder dem lidt endnu videre. Nå, så vi er din tur. Jeg vil bare sige 10 ud af 10. Den er ordentligt glæderen. Du skal sjovt nok have den. Wow. Den knirker lidt. Hvad siger du? 10 ud af 10. Okay. Ikke det bedste. Den er okay. Nu prøver vi gyngerne. Gyngerne. Og hvorfor går vi ind i skoven nu? Det gør det, Sofia. Og det lader mig Mange legehuset. den er blevet lidt rusten. Jeg kom ud på den sidste gang efter Sofia hende. Fik min underbukser og tog mig op. Slippede mig. Sådan går der. Lad være. Hold da, nej, ja, sæt dig. Bare lige se 9 ud af 10. Sæt dig. Jeg giver 9 ud af 10. Sæt dig. Bare lige prøve igen. Nej. Min underbukser. I kan godt gå efter. Hvad kan du nu? 10 ud af 10, ikke? Det er 9 ud af 10. Det er min tur. Okay. Så se, hvis den kan op. Og hvad siger du? 8 ud af 10. Den er sgu god nok, men kom med mig. Kom herover. Nu skal vi her. jeg prøver at samle og kravle på den. Jeg ved ikke, hvad det jeg skal forestille mig så. Det der legehus, man sidder i og hygger. Jamen, jeg prøver bare at huske den også. Okay, det er faktisk fjort. Kæft, der stinker lort herinde. Nu går vi over til skoven. Ja, I kan allerede se en gang. Nu skal vi over til skoven. Yeah. Ja. Hvad? Herinde, det her fine område. Gemmer der er så en fucking legeplads. Der ligger en, jeg husker. Derom.
Så kan vi det. Okay. Hvad så, lille mand? Kan du ikke nå? Og måske den 5 år tit i den larmer. Okay, den går rigtig meget. Du er svag, mand. Fordi den kan ikke mere. Jeg vil give den 6 år tit. Hvad med den her over? Fordi den larmer ikke. Bro, Den kiggede bare ned. det er det her. Den har fået mig til. Ned igen. Nej. Jeg skal ikke ligge der. Det ligner, at jeg ligger i doggy. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, okay. Bro, så fucking fed. Hop nu. Må jeg kigge på imens? Det er ikke verdens største dej. Ja, jeg er oppe. Prøv. Jeg kan bare bruge problemer. Jeg tror ikke, han kommer tilbage. Han er sådan fortabt. Gæt hvem der er tilbage, efter jeg sagde, at han ikke ville komme tilbage. Kom. Jeg har fundet en larve. Den er ikke sød. Skal vi prøve? I just get so nervy. Cassie. Start.